Hej Karoline og resten af gruppen. Søren Tjøberen her. Tak for jeres mail og jeres spørgsmål. I får svaret på en lydfil her. Jeg sidder lige i øjeblikket i en lastbil og har ikke lige tid til at skrive med e-mail. Men at optage lyden, det kan jeg sagtens få til at hænge sammen. Jeres første spørgsmål. Hvorfor valgte du at tage i krig, når du vidste, at der var en chance for at blive såret eller ikke komme hjem igen? Ja, først og fremmest så er jeg soldat, og det har jeg været siden år 2000, hvor jeg blev indkaldt. Og det at være professionel soldat indebærer, at man træner til at løse de opgaver, man nu kan blive pålagt, herunder at tage i kamp. Så det her med at vide, at der er en risiko, handler også om at kunne håndtere den risiko, der måtte være. Vi er uddannet til at håndtere risikoen. Vi træner til det, vi nu skal ned og lave. Så det, som man måske som civil opfatter som enormt farligt, det er noget, jeg opfatter som en dagligdag og som en arbejdsrisiko. I kan prøve at tænke jer selv om, hvordan jeres opfattelse af, at jeg skulle være at for eksempel køre bil. Hvis ikke man har kørt bil før, så virker det overskueligt og farligt måske. Og har man vant til at køre bil, jamen, så er det en hverdagsting, man egentlig bare gør. Det handler lidt det samme om at være soldat, i hvert fald når man har været det et stykke tid. Man ved, der er en risiko, men man kender risikoen, og man kan også agere i det miljø, man nu kommer ned i. Så hører det med til historien, at specifikt Afghanistan spørger til. Så havde jeg været ude en gang før. Jeg har været i Irak i 2007, og så i Afghanistan i 2009. Så det at have en grundig uddannelse bag sig, og så have prøvet tingene og set de rent faktisk virker i praksis, det har givet mig tillid til, at de opgaver, jeg blev sat til at løse, og jeg satte mine soldater til at løse, jeg var fører for 30 kampsoldater i både Irak og Afghanistan. De opgaver, vi satte dem til at løse, var vi trænet til, vi kunne løse dem, vi uddannede til dem, og vi kunne håndtere risikoen. På det helt personlige plan, jamen, så er jeg også afklaret med, at der er en risiko ved det arbejde, jeg nu har, og har valgt at have. Og hvis jeg på et tidspunkt når til, at jeg ikke længere kan leve med den risiko, eller synes, det bliver for farligt, så skal jeg finde mig den arbejde. Ret chef den der. Jeres næste spørgsmål. Hvordan mine pårørende reagerede? Ja, både da jeg tog til Irak og Afghanistan, havde jeg det har jeg stadigvæk, en mor og en lille søster, og dengang en kæreste, der nu er blevet til kone. Det man kan sige, det var, at I havde jo forholdsvis lang tid til at vende sig til tanken om, at jeg er soldat, og det her med at være soldat, der bliver udsendelse med. Min kæreste Mia mødte jeg 8 måneder inden jeg skulle til Irak, så hun vidste også, at jeg skulle afsted. Det betyder ikke, at det er nemt. Men man har så også tiden til at forholde sig til det. At det er en del af mig. Det er en del af den pakke ved at være sammen med mig og omkring mig og kende mig. Det er forholdsvis nemt at være afsted. Man har sine kammerater. Man er godt uddannet, man er godt trænet. Jeg tror, det er meget sværere at være dem, der er derhjemme. Altså de pårørende. De skal leve med uvisheden. De skal leve med, at der kommer nogle historier af medierne, hvor noget måske er sandt, og andet er opspind. Eller også er det kørt ud af en forkert tangent. Det jeg gjorde, både i Irak og Afghanistan, var, at jeg som leder skrev e-mails til mine soldater og til mine egne pårørende. E-mails, hvor jeg i klare vendinger fortalte om, hvad der skete, og hvorfor det skete. Og havde vi været i kamp, jamen så fortalte jeg om, hvad det var for en ildkamp, vi havde været i, hvad der var foregået, hvad der var sket. Sådan så de kunne få informationerne lidt mere upoleret, end de måske nogle gange fremstår i en pressemeddelelse på hærens egen hjemmeside. Jeg synes, de reagerede pænt, mine pårørende. Men det er klart, at det er jeg tror, at den største belastning på sådan en familie, hvor der er en soldat, der skal udsendes, det er ikke på soldaten selv. Næsten uanset hvad han kommer ud fra. Jeg tror, påvirkningen og belastningen på de pårørende er langt større og langt hårdere. Jeres tredje spørgsmål. Hvordan synes du, Danmark behandler de hjemvendte veteraner? Ja, for det første så er veteraner et ord, jeg slet ikke kan forlige mig med. I mit hoved så er veteraner, det er nogen, der sidder med nogle gamle amerikanske uniformer og noget skæg og har været i Vietnamkrigen. Og de er i hvert fald fyldt 50, eller måske også 60, måske også ældre.
veteraner er måske nogen, der har været med i 2. verdenskrig, eller noget af den dur der. Jeg har svært ved ordet veteraner. Jeg forbinder det med, jeg synes det lyder gammeldags og umoderne. Jeg plejer egentlig bare at bruge ordet soldater, fordi mange af os er ude, og så er vi hjemme og laver nogle ting herhjemme, og så skal vi afsted igen på et eller andet tidspunkt, fordi det ligesom er en del af det at være soldat. Så hvordan synes jeg, vi behandler dem? Jamen, i forsvaret, der er har jeg oplevet bare fra, da jeg var i Irak i 2007 til Afghanistan 2009, at vi er blevet meget bedre til at håndtere de mennesker, der kommer hjem. Det er blevet mere okay at tale om de oplevelser, man har været igennem. Det er blevet okay, man har været bange. Det er blevet okay, man har en masse følelser. Og det er blevet okay at tale om, hvad det er, man har oplevet. Herunder det, og det er en voldsom oplevelse, at skyde på andre mennesker og slå andre mennesker ihjel. Så det er vi blevet langt bedre til at håndtere internt i forsvaret. Ude i det civile verden, der oplever jeg faktisk også, at vi er blevet bedre. Og noget af det, der gør, at vi er blevet bedre, er bøger, som forskellige mennesker har skrevet, inklusive mig selv, og så den her Armadillo-film. Armadillo oplevede jeg gav den helt almindelige dansker et indblik i, hvor barsk en tilværelse det er at være soldat. Og det blev ikke den der store forarvelse, som man måske havde håbet på. Mange oplevede jeg sagde, vi vidste jo egentlig godt, at det var barsk, men at det var så barsk, det vidste vi ikke. Og det tager vi hatten af for. Så det var ikke den der fordømmende, men omvendt sådan en, en anerkendende om, ja, vi sender soldater afsted, ja, vi laver et bare stykke arbejde, og ja, vi har forståelse for, at der er nogle af dem, der har det svært, når vi kommer hjem. Sidste spørgsmål. Havde krigen en særlig påvirkning på dig, da du kom hjem? Ja, det havde den. Det tror jeg, den har på alle, der er afsted. Sådan helt personligt, så både efter Irak og Afghanistan, der havde jeg ansvar for de her 30 mennesker både dag og nat. Når vi var ude på operationer, så var det mig, der afgjorde om hvem der gik forrest og hvem der gik forhen. Og skulle der ske et eller andet ude på operationerne, så var det jo mit ansvar. Og jeg havde ansvar 24 timer i døgnet, 6 eller 7 måneder, mens vi var afsted. Så jeg var træt, da vi går hjem. Jeg var fysisk træt. Jeg sov 11 timer i døgnet i de første par måneder efter at komme hjem. Jeg havde svært ved at finde mening i mange forskellige småting. Der var mange ting, vi lavede i forsvaret herhjemme, som jeg synes, det var der spild af tid. Og andre ting, som vi ikke brugte så meget tid på, som jeg synes, det her var enormt vigtigt. Så havde det den påvirkning, jeg havde materiale og lyst til at få skrevet en bog, til at holde foredrag, som jeg gør, har det jo også virket. Og så, hvad har det så på den lange bane? Jo, i gang imellem, så kommer jeg til at tænke over, hvor godt vi egentlig har det herhjemme. Jeg har jo set mennesker i både Irak og Afghanistan, som virkelig havde ingenting. Altså, slet ingenting overhovedet, og kæmpede for overlevelsen og for at holde sulten for døren, sådan fra dag til dag. Så synes jeg, det sætter tingene i relief, når man kan gå ned i Irma, eller ned i den lokale Brugs, og kigge i grøntafdelingen, og finde flere varer, end de her mennesker vil se i hele deres liv. Selv på en søndag aften, hvor butikken ellers er halvtom, fordi der ikke er blevet leveret varer siden fredag, er der stadig større udvalg der, end der er alle mulige andre steder, eller end der er hos de her familier i Irak og Afghanistan. Når vi har valg, har jeg mulighed for at stemme. Jeg kan gå ud af min dør og gå en tur uden risiko for, at jeg bliver sprunget i luften eller slået ihjel på grund af en eller anden stridighed. Vi har nogle politimyndigheder og en domstol i Danmark, som vi kan stole på. Der er sådan en masse ting. Ved at se steder, hvor det overhovedet ikke fungerer, så har jeg fået sat en masse ting i perspektiv herhjemme til at sige, der er faktisk en masse ting, der fungerer rigtig, rigtig godt. Og at vi egentlig har et system herhjemme, altså demokratiet herhjemme, som jeg synes, der er værd at forsvare. Og de giver mig bestyrket tro på, det overhovedet at være soldat, som jeg nu har valgt at være. Det er, at vi har et system, som jeg egentlig er villig til at forsvare, ultimativt forsvare med våbenmagt. Jeg har ikke oplevet, nogle gange er nogen, der spørger sig, ej Søren, er det ikke hårdt at bo i skoven, fordi de har læst en artikel om nogle veteraner, der bor i skoven? Det er muligt, at der er nogen, der gør. Men i alle de her tal, der er blevet lavet en undersøgelse, en stor undersøgelse på mit hold, om
hvor mange der havde traumer, og hvor mange der ikke fik det. Undersøgelsen der viste, at 5% af dem, der var afsted, kunne få stillet diagnosen posttraumatisk stress, PTSD, efterfølgende. 95% var enten indifferente, eller som langt hovedparten, de var styrket efter en udsendelse. De har lært at tage ansvar. De har set nogle mennesker i nød, som man har kunne handle og hjælpe. Og man har set, at det kan gøre en forskel i de ting, man laver. Det kan godt være, at man ikke kan redde hele Afghanistan ved at være dernede. Men jeg har i hvert fald kunne se, både i Irak og Afghanistan, at der var nogle enkelte mennesker rundt omkring, som man rent faktisk kunne hjælpe ved at være til stede. Og som ikke havde fået den hjælp, hvis ikke de havde været der. Og så giver det hele pludselig mening, synes jeg. Jeg håber, I har fået svar på jeres spørgsmål. Og ellers så må I tage og fatte e-mailen og sende en mere. Nu har I i hvert fald min e-mailadresse, og ved kan få fat på mig. God fornøjelse med jeres projektuge og projektopgaver. Hej med jer.